Velkommen til. Vi er pære stolte over at kunne præsentere to af de helt store stjerner. De er hundedyre, men vi regner med, at de er alle pengene værd. Det er utroligt overvældende. Det er jo her, det hele startede for mig, så det føles lidt som at komme hjem igen. Let's dance. Du har gået med smerter et pænt stykke tid, men jeg er jo danser, så... The chance of it helping is almost non-existent, and the chance of you getting worse is very real. Du kommer ikke til at danse mere. Jamen, du kender mig ikke, og du ved ikke, hvor stedet jeg er. Vi skal bare have 10 dages udsættelse, okay? Vi er klar. Lad være med at øge mig. Du har en forestilling, okay? Du skal ikke sidde her og hænge og have ondt af mig. Så potter jeg inden du er ude. Ja, det er fint. Oh, no, Giselle. Show must go on. Jeg kan sørge for, at hun kommer ind, hvor hun skal være. Hun kan virkelig blive fin. Jeg bliver aldrig lige så god som dig. Du er ikke mig. Du skal ikke være mig.